Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi teste de her regnbue-popcorn, som vi har købt i Flækgaard. Så lad os da bare komme i gang. Jeg skal lige finde noget, jeg kan sætte op. Okay, så det er de her regnbue-chips, eller regnbue-popcorn, som vi skal teste. Og de ser sådan her ud. Så lad os da bare tage en. Jeg tænker, jeg vil tage en rød. Der er meget blød. Og whatever, det er min storesøster, der filmer. Altså fra 1 til 10, så vil jeg nok give den en 5'er. Okay, nu prøver jeg den grønne. Også fordi den var blød, og den havde sådan, ikke sådan særlig god smag. Ja. Nu skal vi tage den grønne, og den ser sådan her ud. Nå. Meget klistret. Og dens konsistens er ikke særlig god. Stop. Så fra 1 til 10, så er den nok en 3'er. Nå, lad os prøve en gul, og den ligner en almindelig. Den ligner en smørpopcorn. Den fra 1 til 10, så er det nok 10. Den var rigtig god. Nå, farvel! Og husk at like og subscribe til den her video.